alle sammen. Godmorgen alle sammen. Og velkommen til den første sommervlog i år. Det er den 1. juni i dag, og sommeren er lige begyndt. Og ved I hvad? Det er overskyet udenfor. Men ved I hvad? Vi kommer til i dag at lade som om, at det er blå himmel, 30 grader. Vi skal ud og nyde det lækre vejr. Men skyerne skulle forsvinde senere i dag, så vi håber på, at det bliver en mega lækker årets første sommervlog. Vi skal bare ud i byen, og vi skal hygge, vi skal spise, vi skal bade med Baloo på stranden. Ej, det bliver genialt. Jeg glæder mig så meget til at se, om han kan svømme. Ja, ja. Wow. Ja. Kan han svømme? Det tror jeg godt. Tror I, han kan svømme? Jeg tror, de har sådan en instinkt. Ja, ikke? Eller hvad man siger. Baloo er sådan et barn, der er født med sådan sølvskin i munden. Opvokser bare i sådan en tryg familie, hvor han får alt for meget legetøj og ikke kommer ud for nogen far eller dybt vand. Men det skal han i dag. Vi skal udfordre Baloo. Hvem kan svømme hurtigst? Mig eller Baloo? Ja, det behøver vi ikke. Behøver vi ikke? Nej, det behøver vi ikke. Vi kan lave en konkurrence. Jeg ringer til dronning Margrethe. Grunden til, at vi sidder i træningstøj lige nu, hvorfor er det, Jasmine? Jamen, det er jo fordi, at vi skal ud og bade. Er det ikke det? Var det for sjov, eller var du fik en brain fart? Det er fordi, vi skal op i træningscenteret og starte dagen ned med at træne. Så skal vi bare spudte op af. Altså, det er så hårdt. Jeg har allerede trænet min arm ved at holde det her kamera. Jamen, det er så tungt kamera. Hej hej. Hej hej. Så fik vi trænet. Puh, her. Det er varmt alligevel. Ja, det er faktisk rigtig varmt, selvom det stadig er overskyet. Kunne I lige se, hvor stærk vi blev der? Mega stærke. Sidste gang, vi faktisk filmede fra den her vinkel, det var da vi spiste pebernødder i 24 timer. Det var gode tider. Gode tilbage tider. I december, du. Anyways, skal vi ikke bare kom hjem? Jeg tror faktisk, vi venter med at gå i bade, fordi så tager vi bare på stranden med det samme. Okay. Så kan vi bade os i saltvand. Ja, yes. Lad os gøre det. Er det en god vinkel, det her? Altså, for det første skru lidt op for lyset, for det andet, så det er den dårligste vinkel, jeg nogensinde har set. Okay. Vi har trænet, vi har... Baloo er også med. Baloo har stadig vendt sig til at sidde i den der lille kasse bag. Men ja, vi har trænet, og vi skal simpelthen hen til stranden nu. Der står, der kommer fuld sol nu. Der står faktisk, der er fuld sol lige nu ved Svanemøllen Strand. Vi bor sådan 7 km derfra, så skal vi ikke bare krydse fingrene for, at det bare er sommer, når vi når derhen. Okay. Og jeg er altså også voldsulten. Jeg har faktisk taget en cookie med til mig selv. Hvad med mig? Nej, det er bare til mig. Okay. Så vil du ikke fodre mig med den her, mens vi kører? Tak. God cookie, du har her. Kom med den der, du. Så er vi jo klar. Woohoo! Jeg forstår ikke, hvorfor vi har pakket så meget. Ikke ud på vejen, ikke? Nej, ikke ud på vejen. Det var lidt dumt, ikke? Okay, af med skoene, af med sokkerne. Vejrudsigten, den skifter hele tiden. Jeg ved ikke engang, om det... Nej, Baloo! Der er kamera og sådan nogle ting hernede i. Så skulle det allerede afsandes efter 2 minutter, fordi Baloo han bare graver løs. Du sætter det til. Jeg har taget hættetrøj på, fordi det ikke er det varmeste vejr lige nu. Jeg keder at sige det, men jeg ved ikke, om jeg magter at bade. Men jeg tænker godt, jeg lige kan gå ud med Baloo. Ja. Så er vi klar. Jeg glæder mig faktisk lidt. Det er første gang, jeg går i vandet i år. Han tissede seriøst lige på det der sandslot. Baloo byggede et sandslot, og så tissede han på det. Ej, hvor er han grim. Han svømmer. Ej, det er det sødeste, jeg nogensinde har set. Jeg lærer ham lige at svømme. Prøv at lære. Er du dygtig, Baloo? Ja, dygtig. Jeg kan lige gå lidt langsommere. Det er lidt koldt, det her vand. Åh, det er koldt. Det er det sødeste, jeg nogensinde har set. Han skal stoppe med at være så sød. Kom så, kom så. Det var da en god badetur, hva'? Det var faktisk okay. Jeg skulle heller ikke så langt ned, fordi Baloo han er så lille. Nu er han glad. Hey, Baloo! Så, nej, det er ikke der, mig. Baloo har simpelthen fundet en anden at lege med lige nu. Så er solen kommet. Der er virkelig dejligt vejr lige nu. Ej,
Skal vi have en is? Jeg kunne faktisk også spise en is eller noget mad. Jeg kan ikke have det hele. Balu, kan du tage med her? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi mangler stadig lige din club sandwich. Jeg fik en eller anden kedelig. Nej, den er faktisk ret lækker. Den ser kedelig ud, den der salat. Lidt lækker. Vi har selvfølgelig også lige taget lidt mad med til Balu. Ej, hvor ser det lækkert ud. Yeah. Værsgo. Så. Wow. Wow. Kan I se i baggrunden? Kan I det? Der er sådan noget optagelsesværk. Det var fra TV2 Lorry. Der er nogen, der optager i baggrunden. De stiller offentlige mennesker spørgsmål. Okay, jeg glæder mig lidt til det her. Åh. Okay, det er ikke helt dårligt det her. Der er sådan nogle stegte champignoner i, så det er sådan, det er meget lækkert. Prøv lige at se min sandwich. Delicious. Det er noget andet det her. Så du spiser jeg bare sådan her. Men den er faktisk okay den her. Og Baloo han graver løs. Jeg tror han køler hovedet af. Okay. Det er lidt specielt det der. Nu har vi ligget her lidt. Der er dejligt, der er blå himmel. Vi har ligget og bagt lidt, så jeg tror vi tager hjem. Vi skal også lige nå nogle ting i dag, og I skal glæde jer til at høre hvad det er for noget. Vi skal blandt andet hjem til din bror faktisk. Og give ham noget dekoration. Til hans værelse. Let's go. Let's go home. Let's go crazy, crazy, crazy. Den der baby, der græder? Vi skal ikke have børn. Nej, vi skal aldrig have børn. Vi beholder bare Baloo. Så er vi simpelthen på vej hjem igen. Baloo, han har sand overalt. Jeg sidder med ham på skød, fordi det var simpelthen for varmt i bilen. Og man skal ikke lade en hund være alene, når det er for varmt. Men han skulle heller ikke være alene. Jeg forstår det ikke. Der var for varmt om i hans bur, okay? I gør også til en lille... Baloo, han elsker strand, jeg mener det. Han er et stranddyr. Det var en kæmpe succes. Og nu drejer jeg, så nu holder og nu drejer jeg til smin. Så lad os se, hvad der sker med kameraet. Altså lad os se, om der sker noget. We are home. Og jeg skal tisse. Vi vil bare lige sige tusind tak for den måde, I modtog vores sidste video. Baloos Wish-pakker. Se den her, vi kortet. Oppe i kortet. Der var en masse af jer, der skrev, at dette legetøj faktisk skulle have batterier i. Og vi har lyttet til jeres kommentar, fordi vi vidste slet ikke, at der var batterier til den. Prøv at se. It's working! Okay, Baloo. Okay, den bevæger sig godt nok ikke særlig meget, men... Okay, det er meget sjovt. Nej, den er så svag, at den ikke kan bevæge sig fra gulvet til. Ah, nu kommer den. God nemmelse, Baloo. Så kommer julemanden. Jeg er ikke julemanden. Du er postmand. Ja. Postmand Per. I sin bil med sin lille. Kat Baloo. Kat Baloo. Vi har simpelthen fået lov til at modtage den her gigantiske pakke fra Desenio. Og det er simpelthen fordi, vi har valgt at gå i samarbejde med dem endnu en gang. Der hænger seriøst Desenio-plakater op over alt i vores hjem. Det er dem, der hænger i baggrunden. Det er dem, der hænger på toilettet. Det er dem, der hænger på kontoret. Vi elsker dem. Så kan vi jo også skaffe noget rabat til jer derude, hvis I kan lide at købe nogle plakater. Og så kunne vi også godt tænke os at hænge nogle plakater op hos min bror Josias. Så det skal vi gøre senere. Han har nemlig en del tomme vægge. Vi tænkte, det ville være oplagt med nogle plakater til ham. Og som du nævnte, så har vi faktisk en ret stor rabatkode til jer derude. Den er Jasmine Omega 35. Og giver 35% rabat på alt for Desenio, undtagen rammer, handpicked og personlige billeder. Rabatkoden gælder fra i dag til den 11. juni, så I kan godt skynde jer ind på desenio.dk, og så kan I finde nogle fede plakater og nogle fede billeder derinde. Vi har også rabatkode og link og det hele ned i beskrivelsen, så I kan bare altid smutte derned og tjekke det ud bagefter den her video. Skal vi åbne den her pakke? Samle dem. Der smadrer du det hele. Det gør jeg. Jo. Her har vi plakaterne. Og her har vi alle rammerne. Det her flotte verdenskort, det er til Josias, min storebror. Jeg synes også, det er virkelig nice. Det er jo godt at have noget geografi, så man kan se på det, og måske blive bedre til det, fordi jeg er super dårlig. Ja. Så har vi også fået nogle plakater hjem til din anden bror, som hedder Benjamin. Lion-plakat. Man kan virkelig se dig lige nu, Mia. Hej. Den er sindssygt flot. Josias har også valgt de her to. Og den her, den er godt nok stilet. Det er sådan en vinkort. Eller en vinguide. Ja. Benjamin har også valgt den her plakat. Ej, den er så meget Benjamin. Han elsker sådan noget rigtig spacey. Det er rimelig spacey, det her. Ja. Som I kan se, så er der virkelig meget forskelligt at få på Desenio. Det er alt fra sådan noget abstrakt noget, til noget stilet noget, til arkitektur. Jeg tror også, Baloo han godt kan lide den her plakat. Så har vi en sidste plakat, og det er til Josias. Det er bare sådan New York City. Den er også virkelig stilet. Så lad os få samlet alle plakaterne. Wow. Altså, jeg elsker ekstremt meget den her ramme. Den er altså også ny på Desenio. Det synes jeg er rimelig unikt, at man kan gøre det der. Jeg synes, den er pæn. Lad os gå ud til Josias og hænge hans plakat op. Så. Så er vi klar. Here we come, Jos. Kan du bære det? Næsten. Det er bare mig, der tager det hele. Jamen, jeg skal holde kameraet. Hej, Josias. Hej. Her er dine plakater. Nice. Hold da op, et værelse, du har fået dig her. Det er dejligt. Ej, det ser godt ud. Ja. Gidde det være. Ja, det er virkelig nice. Ej, lige over skrivebordet. Ja. Den er sindssygt fed. Kan du lide dem, Josias? Ja, jeg er sindssygt glad for dem. Det er virkelig dejligt. Lad os sætte nogle plakater op. Vi har lidt fundet ud af, hvordan de skal sidde, ikke? Så er du øjemålet. Ja. Josias skal ikke være øjemålet. Jeg er øjemålet. Det ser ret godt. Så nu er der ingen vej tilbage, du. Det sidder godt der, synes jeg. Så kommer New York også op ved siden af. Ej, det gør altså meget til den der hvide væg der, ja, der lige kom lidt. Der har været meget
blotlagt ja. Hvid væg. Blotlagt? Okay, er vi tilfredse indtil videre? Ja! Okay, så har vi den her. Den får lov til at stå der. Woohoo! Okay, og så har vi det sidste. Det er vinguiden. Nede i højre. Lidt smule nede i højre. Ej, det er bare smukt. Så er de oppe. Smukt! De er flotte. Så fik vi her en plakat op hos min bror Josias. Det var en succes. Og de er virkelig flotte. Husk at bruge vores rabatkode JASMINAMIGA35, så kan I få 35% rabat på siden. Og som sagt, det gælder fra i dag til den 11. juni, så skynd jer ind. Der er link i beskrivelsen til Desenio. Og nu skal vi simpelthen have noget mad, fordi jeg er ved at dø af sult. Altså, jeg er endnu mere ved at dø af sult, for jeg har fået en freaking... En salat i dag. Så lad os få noget pizza. Mamma mia pizzeria. Overvej lige vejret. Nu er der bare blevet... Det er seriøst dansk sommer, det her. God timing. Lækkert. Så er vi hjemme. Nå, den ser ikke god ud. Altså, hvordan kan jeg blive solbrændt? Var det hvorfor? Åh, det gør ondt. Åh, sorry. Jeg har taget hikketøj på. Same. Hey, du har Desiree-sukkerne på. Det har jeg da. De er super dejlige. Vi ved ikke engang, hvordan de her pizzaer ser ud. Jeg er virkelig nervøs, fordi jeg spiser jo vegansk. Og alle veganske pizzaer er ikke altid så spændende. Okay, det er i hvert fald vegansk, tror jeg. Den ser god ud. Det ser lækkert ud. Den er stor. Den er bare lidt fladmas. Ej, den ser god ud. Åh, overvej lige det her. Oh my god! Wow! Ja, hvad hedder det her pizza sted? Det var behov pizza. Behov pizza. Den er godkendt. Virkelig godkendt. Så lad os se noget serie og æde. God kombi. Det er bare at slappe af tid nu. Prøv lige at overveje, hvor meget pant vi har. Det er også sådan for min fødselsdag og alt muligt, så der er virkelig, virkelig meget pant. Nu skal vi ned og pante, og vi skal gætte på, hvor meget pant der kommer ud af det. Gæt i kommentaren, hvor mange penge kommer der ud af det her. Ikke snud, ikke spole frem i videoen. Hvor meget tror du? Jeg er så dårlig. Jeg er også så dårlig til noget. Jeg gætter på 172. Okay, så gætter jeg på 116. 172 her og 116. Og hvad gætter I på? Lad os finde ud af det. Here we go. Shit. Det blev simpelthen til 227 kroner til sammen. Og det var lidt pinligt med en dame før. Men jeg vandt, for jeg var tættest på. Men hold da op, det blev til mere end vi troede. Det er faktisk dejligt. Jeg vil gerne have noget snack. Det skete som snacks. Vi fik købt snacks. Batterier og noget slik, det var simpelthen det blev til. Jeg fandt ud af Ritasport. Marcipan er vegansk. I have been well. Klokken er blevet 10. Vi tænker lige at slutte vloggen af med, at Baloo skal have et bad. Han har jo trods alt været i saltvand og i sand og alt muligt i dag, så... Så han får bare lige en skylder med bruseren uden sæbe. Bare lige et godt vandbad. Nu er altså blevet god til at tage bad. Ej, var det hyggeligt det her? Så er hele familien i bad, hva'? Så kom her. Han elsker bare, når Baloo er i bad, ikke også? Se, hvordan det ser ud, hva'? Du er så dygtig. Så. Nu er du lidt dygtig, Baloo. Kom herop. Du er sådan en nyfødt baby. Ja, du er så dygtig. Ja, er du en nyfødt baby? Nu vil vi simpelthen få 12 Baloo og så sige godnat. Og tak fordi I har set med i dag. Det har godt nok været en hyggelig sommervlog. Og vi kommer 100% til at lave en del flere af de her. Og jeg synes godt nok, at vi var heldige med vejret. Det var sådan, hver gang vi var ude, så var det solskin. Og så når vi var færdige med stranden, så blev det bare overskyet og regnet. Det var perfekt. Vi har været heldige. Så tusind tak fordi I har set med i den her video. Vi ses på søndag kl. 10. Hej hej. Hej, hej.